og derfor har jeg i dag meddelt Hendes Majestæt Dronningen, at der udskrives valg til Folketinget. Den her klimadiskussion. Rusland har invaderet land. Blev Inger Støjberg i dag erklæret u... Der kan være røget en finke af panden om... Kære danskere, langt om længe blev det jeres tur. I har stemt, I har bestemt, og I har sammensat et nyt folketing. Efter en valgsejr til de røde partier bliver den nye statsminister efter alt at dømme Socialdemokraternes Mette Frederiksen. Nu er det op til Mette Frederiksen at forsøge at danne en ny regering. Så er det næsten 40 år siden, at Danmark senest havde en socialdemokratisk regering. Og det har vi nu igen. Retten til tidlig pension for nedslidte, også kendt som Arnepensionen, blev i dag vedtaget i Folketingssalen. Et enigt Folketing vedtog i dag den såkaldte samtykkelov. Efter uger med intense forhandlinger fik Danmark sin første bindende klimalov. Det er ikke handlinger, det er ambitioner om handlinger, og det redder vi ikke klimaet ved. How dare you? Man kan godt vise en dag i skolen for at redde jorden. For mange steder gik folk i dag på gaden for at vise, at de er bekymret for klimaet. Og I var rusket op i de der politikere. Et virus, der giver lungebetændelse, har spredt sig til flere store byer i Kina. WHO har indkaldt til hastemøde i morgen. Ja, der er frygten, at man langt fra har set det værste endnu, og at 10.000 vil blive smittet. 14.000 og 17.000. 105.523 mennesker er smittet. Det, jeg vil sige i aften, det kommer til at få store konsekvenser for alle danskere. Det er blot 2 måneder siden, at vi fik navn på den nye virus, og nu står vi så her. Vi i nat fik konstateret den første smittede med ny coronavirus. Med en meget, meget hurtig stigende antal smittede i Danmark. Så kom dagen, mange har ventet på. Et lille prik i armen, men et stort skridt i kampen mod corona. Vi arbejdede benhårdt på at kontrollere den her epidemi, og så er det jo rigtig flot at se. For det første. Nødvendigt at aflive alle mængder i Danmark. Lige nu er de jo ved at komme mængderne ned i aflivningsvognen. Ikke? Et bredt flertal i Folketinget er blevet enige om at nedsætte det, man kalder en granskningskommission om minksagen. Derfor har jeg i dag meddelt statsministeren, at jeg ønsker at udtræde af regeringen. I den seneste uge der er der rejst en række spørgsmål om blandt andet sms'er og journalisering, opsætning af telefoner og om regeringens arbejde med minkkommissionen. Så ja, der kan være røget en finke af panden, og mere end det. Lev med det. Men epidemien er under kontrol, og det betyder, at vi kan nu åbne yderligere for vores samfund. Det er dejligt, at man får lov til at leve sit liv igen. Det er mega fedt! Fucking fedt. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Krig i Europa er desværre nu en realitet, efter russerne invaderer Ukraine. Inden længe lukker valgstederne, og mange er altså i tvivl til det sidste. Skal de stemme ja eller nej til at afskaffe forsvarsforbeholdet? Danmark er parat til at løfte et endnu større ansvar. Det blev et overbevisende ja til at afskaffe det danske forsvarsforbehold. For verden omkring os, for Europa og for os selv. Uvildige advokater skal vurdere, om der er grundlag for at dømme den tidligere udlændinge- og integrationsminister Inger Støjberg ved en rigsret. Og jeg tror, at det her sandsynligvis ender med en rigsret. Den største mistillidserklæring, man kan give til en kollega i Folketinget. Jeg forventer stadigvæk at blive frifundet. Foranværende minister Inger Støjberg straffes med fængsel i 60 dage. Statskassen skal betale sagens omkostninger. Det er ikke bare mig, der har tabt, men det er de danske værdier, der har tabt. Vi skal foretage en konkret vurdering i den her sag om, hvorvidt vi synes, Inger Støjberg, på trods af den her rigsretsdom, er værdig til at sidde i Folketinget, og det synes vi, hun er. Jeg kører. Godt. Inger Støjberg, du danner et nyt parti. Hvorfor det? Hvis der var valg i morgen, så ville jeg simpelthen ikke vide, hvad jeg skulle stemme på. Danmark har nu fået endnu et borgerligt parti. Det er partiet Fremad. Og apropos politik, så fik vi vælgere i dag endnu et parti. Jeg står her for at præsentere Danmarks nye parti. Det hedder Frie Grønne. Nye borgerlige. Det her nye højrefløjsparti, som faktisk måtte igennem en gyser af en valgaften, før det stod klart, at spærregrænsen den var nedkæmpet og 4 pladser i Folketinget sikret. Veganerpartiet har nået de 20.182 vælgererklæringer. Jeg har ikke tillid til Frank Jensen.
Andersen som hverken spidskandidat eller som næstformand eller som overborgmester. En ny sag om sexchikane rammer nu Københavns overborgmester Frank Jensen med anklager fra en kvindelig partifælle. Det her handler netop om systematisk magtmisbrug. Ja, jeg er utrolig ked af, at jeg har krænket kvinder ved min opførsel i forskellige sociale sammenhæng. Frank Jensen trækker sig fra posterne som overborgmester i København og som næstformand i Socialdemokratiet. Krisemøde bag lukkede døre i Radikale Venstres lokaler i København. Fordi det var mig, hvis hånd hun fjernede for næsten et år ti siden fra sit lån. Alternativet holder lige nu ekstraordinært landsmøde for at afgøre, hvem der fremover skal stå i spidsen for partiet. Tusind tak. Det er ekstremt overvældende. Josefine Fock her er den nye politiske leder af Alternativet. Alternativets politiske leder Josefine Fock trækker sig nu med øjeblikkelig virkning. I eftermiddag stod det nemlig klart, at Dansk Folkeparti skal finde en ny leder. Christian, han har jo været formand i 10 år. Han er stiftet partiet. 499 stemmer, som er over halvdelen af stemmerne, som Morten Messerschmidt har valgt som lige formand for Dansk Folkeparti. Tak. Tusind tak. Det er kun 4 uger siden Morten Messerschmidt vandt formandsvalget i Dansk Folkeparti og talte om ro i partiet og plads til alle. Men det seneste døgn har hele 5 medlemmer af Folketingsgruppen forladt partiet i protest mod Morten Messerschmidt. Morten er ufattelig dygtig som politiker, men han er elendig som leder. Lars Løkke Rasmussen har trukket sig. Det skete efter et krisemøde i hovedbestyrelsen tidligere i dag, hvor også næstformand Christian Jensen meddelte, at han trak sig. Nu hedder Venstres formand Jakob Ellemann Jensen. Det var nemlig i dag, at Danmark jo så officielt fik endnu et nyt parti. Vi er i hvert fald mere klar nu, fordi nu må vi stille op. Jeg mener, jeg har det, der skal til, og jeg mener, at jeg vil være den bedste til jobbet som statsministerkandidat. Jamen, jeg vil gerne være statsminister i Danmark, fordi det tror jeg egentlig, at jeg vil være udmærket til. Lad os passe på hinanden og på fremtiden. Lad os passe på Danmark. God valgkamp, alle sammen. Nu er der blevet udskrevet valg, og her på kanalen der kommer vi til at lave en hel masse om det. Men hvis du gerne vil have endnu mere, så kan du for eksempel tage en kandidattest på DR.dk, hvis du er i tvivl om, hvem du skal stemme på. Og ellers så kan du lytte til P3. I Godmorgen P3, der har de for eksempel besøg af en partileder hver eneste dag.